Hvem vil ikke gerne stå her sammen med 60.000 andre til sommer? Og langt om længe sætte sig på et fly og se noget andet end Danmark ud af vinduet. Skal det blive en realitet, så kan et vaccinepas måske blive løsningen. Sådan et lille stempel i denne her, eller måske en app på telefonen, der kan bevise, at du har fået en vaccine mod corona. Og så kan du måske få lov at komme til festival til sommer, eller hoppe på et fly til udlandet. Hej. Hej Martin. Men er det helt så simpelt? Det vil jeg gerne have nogle politikere svar på. Velkommen til Christiansborg. Vi er forpligtet til at kigge på alle de muligheder, der er for at finde nogle instrumenter, der gør, at vi kan få åbnet det her land lidt hurtigere, end vi ellers ville have kunnet. Så kunne det jo for eksempel give mulighed for, at man kunne komme altså ud og besøge en restaurant, eller en café, eller en forlystelse, eller hvad ved jeg. Hvis man enten havde fået sin vaccine, eller man var nylig blevet testet, ikke? Hvor stor er sandsynligheden for, at jeg til sommer vil komme på festival? Jeg tror, jeg kommer lidt an på, hvor stor en festival det er. Hvis det er sådan en lille lukket jazzfestival, så tror jeg, det er det. Så er vi herovre, eller hvad? I hvert fald måske mere den vej. Jeg håber jo, det er herovre, ikke? Altså. Det er jo ikke alle, der synes, det er en god idé med sådan et coronapas eller vaccinepas. Der er jo over 20.000, som allerede har skrevet under på, at de frygter, at et coronapas vil føre til indirekte tvang. Bare starte med at sige, at der er jo ikke nogen, der tvinger nogen til noget som helst. Altså herunder heller ikke at tage en vaccine. Det er man fuldstændig, det må man fuldstændig selv om. Synes du, at det er okay at sige, at man skal altså være vaccineret, hvis man gerne vil til den her festival? Alting kommer jo med en pris, ikke? Altså hvis vi to kunne gå her og blive enige om, det skal vi ikke af hensyn til, at der er nogle grupper, der enten ikke vil eller ikke kan blive vaccineret. Betyder det så, at vi så skal ende med en konklusion, der hedder, at af den grund gør vi det så ikke? Og det synes jeg måske også ville være at hugge en udmærket debat over, inden den egentlig er startet. En, som jeg ved, har nogle betænkeligheder ved netop det her vaccinepas, det er Kirsten Normann fra SF. Først bliver vi jo nødt til at slå fast, om vacciner overhovedet beskytter os mod at smitte andre. Vi skal have noget mere viden og dokumentation, før vi kan være sikre på, at vi kan begynde at slække på restriktionerne. Men hvis vi nu antager, at det gør det, så har jeg alligevel nogle betænkeligheder. Vi kommer til indirekte at tvinge nogen til at vælge vaccinen til, hvis det er sådan, at de gerne vil have et normalt liv igen. Og det har jeg ikke lyst til at tvinge nogen til, når nu faktisk tilliden er så høj, at de fleste er frivilligt vil vælge det til. Nu, kun halvanden måned senere, der er tilslutningen steget, så det næsten er 9 ud af 10, der i dag siger ja tak. Skal man ikke bare se det som et tilbud? Det kommer an på, hvor man skal bruge det henne. Hvis man forestiller sig for eksempel, at der er arbejdspladser, der forelsker sig i vaccinepasset og siger, at det vil vi. Vi vil gerne garantere borgerne, at når de kommer hos os, så er vi coronafri, og vi har vaccinepas alle sammen. Jamen, så bliver man jo indirekte tvunget til det, fordi så bliver det et valg mellem min arbejdsplads eller vaccine. Hvor tror du på skalaen sandsynligheden er for, at jeg kommer afsted til Sydeuropa? Det afhænger jo rigtig meget af, hvordan at situationen ser ud i Europa. Men jeg tror, vi skal holde os på den gule. Tænker du, at der skal være to former for coronapas? Et, som vi kan bruge herhjemme inden for Danmarks grænser i forbindelse med erhvervsliv og kulturliv og sådan noget. Og så et rejsecoronapas, som vi måske har med EU eller de andre. Ja, men altså, jeg synes i virkeligheden, at man skal prøve at se, om man ikke kan lave et eller andet, som gælder på international plan, for eksempel i EU-sammenhæng, så det kunne give adgang til de samme ting på tværs af landegrænser. Mette Frederiksen sidder bag skærmen her på Marienborg. Stats- og regeringscheferne diskuterer også muligheden for et fælles vaccinepas. Og hvad tænker du så, at dem, som jo er måske helt naturlige årsager, ikke kan få en vaccine lige nu, for eksempel gravide eller allergikere? Jeg forestiller mig ikke, at vi indfører coronapas hverken i morgen eller i næste uge. Vi bliver lige nødt til at have vendt og drejet alle de her forskellige etiske udfordringer og dilemmaer, der er i det her. Der er jo en risiko for, at man stadigvæk slæber smitte rundt, selvom man er vaccineret. På den lange bane synes jeg, det er vigtigt, at vaccinepas ikke bliver sådan en del af vores samfundsnorm, hvor man ligesom har fået stemplet, der gør, at jeg kan deltage i hverdagen. Jo flere mennesker, der er vaccineret, jo større er chancen jo også for, at vi kan gøre det. Gøre noget, vi ikke kan gøre i dag. Så rykker vi jo herover også i forhold til rejsen til Sydeuropa.
Men vi skal også huske, at der er mange, der ikke kan få vaccinen. Hvis ikke alle kan få, så skal man i virkeligheden vente og være mere solidarisk, eller hvad? Nej, og jeg kan også godt komme i tanke om nogle situationer, hvor jeg synes, det vil være okay. Altså, jeg tror jo for eksempel, at et vaccinepas det bliver en forudsætning for, at vi kan komme ud og rejse. Og jeg kan også godt se, at der kunne være nogle aktiviteter, som ville være lukket, med mindre at man kunne benytte et vaccinepas til ligesom at garantere for, at her vil der ikke komme til at ske meget stor smittespredning. Det kunne være festivaler, det kunne være sportsarrangementer, hvor jeg godt ville acceptere, at man brugte et vaccinepas, hvis det jo sådan alternativet var, at man skulle lukke. Hvor stor tror du så sandsynligheden er på en skala fra rigtig lort til rigtig godt, at jeg kommer på Roskilde Festival til sommer? Jeg håber, vi er der. Mm-hmm. Det er nok mere realistisk, at vi er der. Skal du have lov til at tage ud og rejse eller på festival med et vaccinepas, også selvom alle ikke kan få det? Smid gerne din mening i kommentarfeltet, og så vil jeg selvfølgelig også blive rigtig glad for et like, hvis du kunne lide videoen.